Kommissionen har afvist et borgerinitiativ gående ud på at få mindretalsrettigheder som en del af det fælles værdigrundlag. Og det var helt galt, fordi mindretallene betyder rigtig meget i det europæiske samarbejde. Det dur jo ikke, at man stiller nogle krav til nogle lande og andre krav til andre lande. Og behandlingen af mindretal betyder meget i et velfungerende demokrati, og hvor man skal respektere menneskerettigheder. Og derfor er det naturligt at stille det som et krav til et land, der gerne vil være medlem af EU. Men ja, jeg synes jo, det rigtige det vil være at få skrevet mindretalsrettigheder skarpere ind i traktaten, og så få nogle fælles retningslinjer på europæisk plan. Og det handler jo om det, vi kender. Retten til at bruge sit eget sprog, retten til at få egne institutioner, retten til at have sit eget kulturelle liv. Det betyder rigtig meget for folk i deres tilværelse, at de kan få lov til at leve det liv, de gerne vil. Altså jeg håber jo først og fremmest, at mindretalsorganisationerne de alligevel vil gennemføre det her borgerinitiativ og samle de her 1 million underskrifter i en række lande. Fordi det vil være et meget tydeligt signal til EU-landene om, at der skal altså gøres noget mere på det her område. Og så vil jeg jo fortsætte kampen for, at Danmark gør noget ved det. Jeg har kaldt regeringen i samråd for at høre, hvilke initiativer man nu vil følge op med. Og det handler simpelthen om at få det sat på den politiske dagsorden, at vi tvinger EU's medlemslande til at forholde sig til, hvordan er det, vi behandler mindretallene rundt omkring.